Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min farmingssimulator-serie. I dag, der er det i dag, den her søndag, der bliver ja, det er måske en stadigvæk i gang. Jeg har ikke tid at jeg kan se på siden nu, men det tror jeg faktisk, der. Der bliver det australske Formel 1 Grand Prix kørt. Og hvad har det med farmingssimulator at gøre? Ikke rigtig noget. Ikke andet end at det forklarer, at i den her video, der vil jeg hylde en person, som jeg havde fornøjelsen af at møde for første gang. Lige noget der. Den her weekend for et år siden, altså den her weekend, hvor de kørte det australske Formel 1 Grand Prix. Det var til Jarmé Sport, min far og jeg, vi kørte bare lidt hurtigt smuttur derop. Jeg fik lov til at give hånden til den her person. Og ja, siden da så har jeg set en del til ham, og det er jeg taknemmelig for, fordi han er en fuldstændig fantastisk person. Og hvis I ikke allerede har gættet det, så kommer der nogle små hints ind i videoen. Ja, der bliver det også sagt jo, men vi skal jo køre John Deere. Så er der i hvert fald nogen, der har regnet ud, hvem den person godt kunne være. Ja, så er vi i gang med gaming-klippet, og vi står simpelthen lige her i huset. Det er fordi, at jeg er lige stået op. Jeg har sovet længe. Og det har jeg simpelthen af den grund, at jeg var ude langt ud på natten her i går for at høste kartofler eller sukkerroer, hvilket også gav en fin pris. Vi starter lige dagen med at fodre Otto. Det ved jeg nemlig, at dagens hovedperson, han ville synes rigtig godt om, vi lige starter med at fodre hunden, selvom hunden ikke hedder King, fordi det ligner det ikke en hund, der gør. Fordi så skulle den selvfølgelig have heddet King, men ja, vi fodrer Otto. Og så sætter vi os ind i den maskine, der simpelthen bliver temaet, eller det mærke, der bliver temaet, nemlig John Deere. Fordi i dag, i den her weekend for et år siden, der kørte min far og jeg, vi kørte hele vejen ned fra det østjyske, ned omkring Horsens, og så op til Jerm, for lige at komme ind her til Jerm e-sport, og hilse på selveste Mester Forsing. Det var første gang, jeg havde mødt ham. Jeg havde set hans stream i godt et års tid, tror jeg faktisk. Men det var første gang, jeg fik lov til at møde ham, og hans stream havde hjulpet mig igennem en masse dårlige ting og sådan noget, så derfor var det en stor ære at få lov til at møde ham. Og siden dengang, jamen, han har været her i mit hus, så det er jo stukket helt af, og jeg har fundet ud af, at han er en fantastisk person også, når han ikke streamer. Så derfor så synes jeg simpelthen, at Molle, han skulle have den her hyldest video, hvor jeg simpelthen kun kører i John Deere, fordi det ved jeg, han sætter pris på, fordi at i Struer, der har de nemlig en John Deere-forhandler, så derfor så er han kæmpestor John Deere-fan. Men vi har startet med at tage majtaskerne og køre herop på marken. Det var meningen, at jeg ville have læsset skærbrødet op på vognen, og det gjorde jeg også, men ja, det faldt måske af, og så gad jeg ikke rigtigt det der, og det vil jeg kunne se, når vi kommer ned til shoppen igen, hvor galt det lige gik, men ja, jeg går i gang med at høste, og så sætter jeg en timelapse i gang. Ja, så er majtaskerne næsten fuld, og hvis der er nogen, der lige undrede jer over, hvorfor jeg kørte op og ned og op og ned, og så begyndte at køre til siden lige pludselig, så er det simpelthen fordi, at så kunne man komme bedre til med traktoren. Traktoren, som vi henter her, og der er kø på vejen, og hvorfor er der så det? Det er fordi, der er en eller anden tosse, som vi ikke kender, der har sat en skærbrugsvogn midt i det hele. Så ja, men det er det hele med det også uheldigt, men det kan I ikke tage sig af lige nu. Nu skal vi op og have tømt ryggen på den her majtasker, og så se, hvor mange ture vi egentlig kommer til at køre, fordi at, så vidt jeg lige har informeret, så skal vi ned til Port South. Og den er der er rimelig langt ned, så jeg håber ikke, vi skal køre vildt mange ture, men nu må vi lige se. I hvert fald så er vi i gang med at få tømt ryggen på den her John Deere majtasker, og det går jo fint. Vi står ligesom og kigger op på toppen af den, så nu hopper vi lige ned i den, og så begynder at starte den op, så vi er klar til at og høste videre, og mens vi gør det, jamen, så sætter jeg en ny timelapse i gang, fordi at det er nu så hyggeligt med en timelapse, så er jeg tilbage næste gang, når vi skal til at køre den her vogn ned til den sydlige havn.
Ja, så sætter jeg simpelthen en worker i gang, fordi nu er vi simpelthen nået til det der punkt, hvor at, der højst sandsynligt ikke kan være mere i vognen. Så nu kan jeg lige så godt sætte workeren i gang med at høste, og så kan jeg lige hente vognen. Og der kan vi godt se, der er ikke plads til ret meget, så jeg skulle måske have gjort det noget før, men nu sætter vi, nu har vi sat workeren i gang, og nu kører jeg lige over for det sidste med, så vi har en helt fuld vogn. Vi kan køre ned til havnen, fordi der er som sagt et godt stykke. Og så må vi så se, umiddelbart så ser det ikke ud som om, at der er særlig meget tilbage, så det kan være, at han er færdig, når vi kommer tilbage ned fra havnen. Det kan også være, at vi bliver nødt til lige at vente tilbage til det på et andet tidspunkt, men, eller at køre lidt mere. Men ja, det bliver spændende at følge i hvert fald. Nu har vi fået fyldt, hvad hedder det, vognen, og så tjekker jeg lige på kortet, om ikke det er ganske rigtigt, at det er nede ved den... Ned ved den her sydlige havn, vi skal ned og til, og det kan vi simpelthen se, at det er, fordi det er dernede, hvor der bliver blinket. I sidste uge, der havde jeg en ret ubehagelig episode, eller ubehagelig, men træls episode, fordi der kom jeg faktisk til at følge en af de her steder, der blinker blot, hvor der så var, hvad hedder det, en great deal, og det endte faktisk med, at det fuckede hele høsten op, så jeg ikke fik nogen helst penge ud af det. Jeg tabte heller ikke noget på det, fordi de trak bare... De penge, jeg så var kommet til at tjene ulovligt ved at sælge det forkerte sted, dem trak de fra. Så det giver jo egentlig god mening, men det skal man så lige passe på med, fordi man skal holde øje med, hvor det er. Helt præcis er, at man skal til at i gang med at sælge det her. Men det her, det er så nede ved den sydlige port, og vi kan se, at jeg har solgt 64% af markens indhold. Så det er jo sådan set egentlig fedt nok. Så kan vi så op og hente det sidste, og vi kan se her, at majtaskeren, han holder stille. Og der er kun lige en op- og en nedtur tilbage, så vi kører lige hen og får tømt ryggen af majtaskeren heroppe over i vognen igen. Og så hopper jeg lige op i majtaskeren, og så tænker jeg simpelthen, at lige snart den er tømt, så går jeg i gang med at høste det her, og der tror jeg simpelthen bare, at jeg springer frem i det hele, sådan så at I først ser med igen, når slutningen kommer om ind. Men ja... Jeg håber i hvert fald, at den gode Mester Forsing, han synes om det her med at køre John Deere, fordi at det ved vi jo alle sammen godt, at det er ikke det, jeg gør mest i. Og jeg står faktisk i den anden side og ikke er særlig begejstret for John Deere. Og min lillebror, han siger til mig, at hver gang, at jeg siger, at John Deere det er en traktor, så spørger han, hvad kaldte du det? Så vi er ikke de største John Deere-fans, men takket være Mester, eller grundet af alle de dejlige ting, Mester Forsing, han har hjulpet mig med, så skal han simpelthen have den her hyldesvideo op, og vi kun kører i de der grønne og gule flotte maskiner, eller noget, men ja, jo, flotte maskiner, det skal vi ikke, det er en hyldesvideo, så det er ikke noget med at skabe krig, men ja, ja. Og nu fik jeg så høstet det sidste, så nu læser vi lige det over i vognen, der var ikke så meget, så det er egentlig, man kunne egentlig godt have brugt to vogne, og så ligesom have hentet det på samme tid, men det er jo så fint nok. Men her ser vi simpelthen majtaskeren, det bliver så sidste gang, vi ser den, for den lader vi jo bare stå. Og det fine John Deere logo, jeg sidder overhovedet ikke med citations, eller laver, hvad hedder det, citationstegn. Men ja, nu kører vi så ned og får tømt det hele igen, og så skal vi gerne være færdige med den her opgave. Og ja, så må vi, det skal vi lige, skal lige have lidt sjov ud af det, så vi, jeg tror lige, vi har, når vi lige har solgt det her, så tror jeg lige, vi hopper op på og kigger på den her vogn, der holder midt ude på vejen, og selvom den stadigvæk holder der, det kan godt være, de har flyttet den, det ser ikke sådan ud, den holder der delt med stadigvæk, så der holder den jo ganske fint, men hey, kan vi vide, om vi egentlig kan, er der trækstang på den der lille John Deere, bil her, eller crosser, jeg ved ikke, hvad kalder man det, altså ATV med tag på, eller hvad? Men der var faktisk træk på, så nu prøver vi lige, at det kan da være, den kan trække det. Men altså det, der fremkaldte det her raid, som førte til, at den blev stående der, det var simpelthen, at jeg havde fået skærebordet læsset op på vognen. Det var fint nok, så havde jeg bøvlet noget, en masse med at få skærebordet sat på majtaskeren, fordi den var åbenbart ikke, den passede åbenbart ikke til den majtasker. Den kunne godt komme på, men man skulle holde meget præcis, hvad der kunne lade sig gøre, og det var bare noget bøvl. Og så dengang jeg så drejer ud, jamen så tager jeg så skærebordet, og så tænkte jeg, så kan det. Den ondt, den fløjte mig op af lige meget. Og så lød jeg bare skærebordet stå der, for ligesom at lave en provokation, og det hjælper jo så. Men nu får vi den så hentet og kørt den her over til, hvor man egentlig skal aflevere tingene igen for, at... det skal være helt rigtigt, men det plejer jeg bare ikke at gøre, for jeg gider ikke køre rundt og hente tingene igen.
Så ja, nu kører vi lige den her væk, sådan, så vi ikke kommer til at aflevere den også, fordi den har vi jo meget nyt af. Og så står skærbordsvognen der, så går vi simpelthen herind og collecter. Opgaven, det blev lige omkring 3.000 kroner, så går vi lige over og betaler herover ved kasse 1. Jeg er faktisk, efter jeg har siddet og set det her, så kom jeg i tanker om, om jeg egentlig gjorde det der om natten, dengang jeg var færdig med at høste kartofler, men jeg er ikke sikker. Men det er nu lige meget, jeg skal have betalt, eller sukkerroer, men det er nu lige meget, for jeg skal have betalt det helt tilbage. Så jo før, jo bedre det sker, kan man så sige. Så ja, jeg vender snuden hjem til gården og parkerer den her fine maskine herinde i den lille garage, hvor den hører til. Og så skal vi lige slutte af med at gå op og kigge på træerne. Min plan, kunne, eller mit ønske kunne godt være, at vi kom til at skulle fælde træer i næste afsnit, men jeg ved det ikke rigtigt. For jeg ved ikke, hvor lang tid jeg får tid til at spille. Jeg er faktisk sammen med Mester Forsinger og alle hans andre mods på det her tidspunkt, hvis ikke der sker noget selvfølgelig. Så ja, men tilbage til studiet. Det var gaming-klippet. Jeg fik hyldet Mester Forsing, den helt fantastiske mand. Og husk at gå ind og tjekke hans YouTube-kanal. Der vil være et link ned i beskrivelsen, og der vil også være et link til hans Twitch-kanal. Fordi det er simpelthen der, inden vi hygger med de spil, han nu lige har tænkt sig at spille. Lige pt. Så er det meget Minecraft eller Dead by Daylight. De hygger sig rigtig meget med derinde, og så sidder vi her og hygger os i chatten også, og har det rigtig sjovt og dejligt derinde. Så kig endelig ind. Og med de ord, så vil jeg sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I så med igen i næste uge, hvor vi er tilbage her på min lille gård nede i det tyske. Hej hej.